Der er mange, der har spurgt, om jeg kan vise jer, hvordan jeg krøller mit hår. Mit hår er jo ret kort stadigvæk, så det er en smule svært at krølle, men det lykkes. Det, der er det sværeste hår at krølle, det er det hår, der sådan er kort. Det heroppe er blevet forholdsvis langt, så det er ikke så svært, men jeg viser jer, hvordan jeg gør. Det krøllejern, jeg bruger, er fra Remington, og det er det der, den der Pearl Wand. Og den er sådan nogle blomster på, og den er på 180 grader, hvis I kan se det. Og det er bare et helt almindeligt krøllejern, ikke nogen klemme på eller noget. Jeg har allerede sprayet mit hår med den her Tresemme Heat Spray, så mit hår ikke bliver alt for skadet af varmen. Så børster jeg det igennem. Den børste, jeg har og bruger lige nu, er en, jeg købte i Tyskland. Den er rigtig god. Jeg har aldrig prøvet sådan en børste, I ved, der har sådan nogle, der ser sådan der ud. Men den er meget fin. Så tager jeg mit hår og deler det her. Og sætter det op med en klemme. Mit pandehår falder altid sådan lidt ned her, så det tager jeg også lige op, fordi det skal jeg ikke krølle nu. Nu vil jeg begynde at krølle det. Og det jeg gør, det er, at jeg sørger for, at det er meget lige ned. Og så tager jeg det nederst på hjernet. Og rundt om. Sådan der. Ja, det er egentlig bare det. Og jeg fortsætter hele vejen rundt. Nogle gange kan jeg godt gøre det den anden vej. Det vil sige, at jeg for eksempel kører den her vej. Men jeg kan bedst lide den her vej, så det vender ud fra mit ansigt. Og jeg tror også i dag, at jeg vil sætte det op i en hestehæl, fordi tit, så hvis jeg krøller dem lige med det samme. Nogle dage kan det godt blive godt, andre dage er det ikke så godt. Så I kan ligesom få at se, hvordan det bliver. Nu må vi se. Walking away and I taste your kiss. I guess this castle was really made to fall with a sudden loss of reason, like a fist into a wall. Da jeg er færdig med den nederste del, så vil jeg tage min klemme ud og de to andre klemmer, eller hårnåle. Og så spreder jeg det ellers bare ud, og nogle gange kan jeg godt ligesom rede. Bare ligesom det yderste, altså I skal være sikre på, at I ikke får det nederste, som vi lige har krøllet med. Så det jeg gør nu, det er meget det samme som før. Det, man skal sørge for, når man har kort hår, det er, at man vil ikke tage for store hårtotter, når man skal krølle, fordi så bliver det en eller anden stor klump, og det bliver ikke rigtig krøllet. Sådan er det stort set for alle alligevel, men hvis man har langt hår, kan man godt lave større totter selvfølgelig. Men specielt, når man har kort hår, så vil det altså bare blappe ud i et, hvis man kun har nogle få store krøller. Så det er derfor, at jeg bruger sådan lige lidt her. Lille glatjern. Krøllejern. Det er jo ikke lille, men altså det er meget tyndt, for det er ment. Så ja, jeg gør bare det samme ud fra, eller fra væk fra ansigtet. Sådan der. Og jeg tager det om på den anden side, sådan, så det ikke sådan ligesom forstyrrer mig. He doesn't love you, that's what they'll say. He doesn't take you seriously. Not with his own immortality to fix. He doesn't love you, he just needs his kicks. But I will, girl. Yes, I will, girl.
jeg er færdig med at krølle mit hår, og for at vide, at jeg ligesom har fået alt, så gør jeg altid sådan her. Okay. Man kan også stå for en spejl, tage et andet spejl, sætte som ryggen til og se. Ellers kan man tage et billede, men jeg har tjekket det, og det er fint. Og egentlig så bryder jeg mig ikke om at putte hårspray i, fordi det ved jeg ikke. Jeg gør det kun, hvis jeg skal noget meget specielt, fordi jeg synes, det er fint, at krullerne ligesom falder lidt. Lige fordi det er i dag, så vil jeg da bruge min Got To Be Smooth & Chic fra Schwarzkopf. Og det her, det er bare sådan en, der giver lidt glans og fylde og ja, gør dem bløde. Og jeg tager bare sådan der. Det er sådan en smoothing lotion. Og putter det bare i håret. Og man kan ligesom puffe lidt op i det. Det, som jeg egentlig tit gør, det er at tage en hårelastik og faktisk sætte det op. Det er sådan en hårelastik her, jeg bruger, og de er rigtig gode, fordi det gør ikke ondt på håret, og der er ligesom, ja, det er lidt sjovt, hvordan at håret kommer til at se ud, når man tager den op i, fordi at det ligesom stikker lidt ud. Så jeg kan vise jer, hvordan jeg gør. Tapper mit hår og flipper mit hoved ned. Så tager jeg bare krøllerne. Og altså, hvis I synes, at det ligesom er at ødelægge det, at tage det op i en hestehale, altså så behøver I ikke. Jeg synes bare, at det ser sødt ud. Specielt også på anden dagen. Så jeg tager det bare op sådan der. Jeg tager den ikke utrolig højt op, men sådan rimelig. Okay. I kan se her, at det ligesom gør sådan der, og det synes jeg bare er utrolig fint. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det kan jeg rigtig godt lide. Og så har jeg det med nogle gange at ligesom hive nogen ned. Nogle stykker. Eller også falder de som regel bare ned naturligt. Sådan der. Og så har jeg mit hår her bagved, som ikke er langt nok til at komme mere op, og det tager jeg bare lige med en hårnål og sætter op. Nogle gange skal der to til, så. Ja, det er sådan, som jeg sætter mit hår for tiden. Jeg glatter det ikke særlig tit. Jeg har bestilt nogle extensions fra myextensions.dk, som jeg vil lave en video om. De kommer meget snart, og jeg har aldrig prøvet extensions, men jeg vil bare rigtig gerne prøve det nu, når mit hår er blevet længere, og jeg ligesom, ja. Altså ikke længere og længere, men altså det er blevet lidt længere, så jeg kan prøve at have extensions, så det har jeg altid gerne vil prøve. Så der skal nok komme en video om det. Men her på tiden, der krøller jeg mit hår en del, og ja, det tager noget tid. Det her tog måske et kvarter til 20 minutter. Og det gør det også, fordi så skal jeg også lige slappe af i armene, fordi det gør altså ondt at have dem sådan oppe i så lang tid. Jeg vil skrive ned i beskrivelsesboksen, hvad jeg har brugt, og hvad mit krøllejern hedder og sådan noget. Og I må meget gerne tommel op, kommentere og abonnere, og vi ses senere. Hej hej!